Victor Axelsen er lige fyldt 16. Han er den bedste i sin aldersgruppe i Danmark. Europamester, fremtidens store håb i dansk badminton. Han skal løfte arven fra spillere som Morten Frost, Poul Erik Højer og Peter Gade. Godt, Victor. Godt. Rigtig godt. Rigtig godt spillet her. Rigtig godt spillet. Jo, men der er der mange, der synes, han er god. Det synes vi også her, og vi er stolte af ham. This is Lake Chad, once one of the largest lakes in the world. Victor Axelsen går i 9. klasse på Hjalteskolen i Odense. Men det er ikke en helt almindelig 9. klasse. Det er en af skolens klasser for unge eliteidrætsudøvere. Det betyder rigtig meget, fordi man får rigtig gode muligheder for at kunne træne både altså om morgenen og så have noget fælles om mandagen. Undervisningen er lagt til rette, så de unge talenter får mest muligt ud af deres sport. Her er der ud over den almindelige undervisning, morgentræning og fællestræninger flere gange om ugen. Man kan snakke med alle dem, der går herinde om resultater osv. I forhold til min gamle klasse, hvor de var sådan lidt ligeglade. Men herinde der engagerer de så meget for det, og jeg engagerer så også for deres sport. Badminton fylder lige nu alt i Victor Axelsens liv. Han kan lige nå hjem og vende på kælderværelset, inden han skal fortsætte til aftenens kamp i Odense Idrætshal. Som lille der var rigtig god til at ramme ting, f.eks. i rundbold eller så videre i børnehaven eller hvad vi nu spiller, så ja, jeg kan godt mærke, at det var mig det her. Victor Axelsen får ikke nok modstand hos hans jævnaldrende i Danmark. Derfor stiller han nu op for Odense Badminton Klubs bedste hold i toppen af første division. Denne aften gælder det Esbjerg. Victor skal op imod en tidligere kinesisk landsholdsspiller med 20 års mere erfaring i badminton på højt niveau. Okay, Man er selvfølgelig lidt spændt. Man glæder sig til at komme i gang. Det er en fed kulisse og fedt setup. Det er fedt. Er du med på, hvad jeg mener der? Der skulle lige overveje lidt, inden du laver de flade løft. Ja. Lige helt op og holde et par gange først, ikke? Victor, han er jo en fantastisk spiller. Han er rigtig, rigtig god. Han kan rigtig, rigtig mange ting. Og så elsker han at spille badminton. Han har faktisk tilsidesat næsten alt for at dyrke den her idræt og forfølge den rigtig, rigtig langt. Han er ung. Han har meget at lære nu, men han har viljen til at ville lære. Og det er jo nok en af de ting, der måske gør forskellen på den lange bane. Det er, når man har energien, og man har viljen til at ville lære hele vejen igennem. Men det gælder bare om at holde begge ben på jorden, og det er det, jeg sådan prøver på. Og så ellers bare give den gas i klubben og gøre sit bedste hele tiden. Du skal ikke være bange for at køre ham rundt dernede også. Og så vente på, at du får muligheden for at komme ind og blokere. Godt, Victor. På det mentale plan, der vi vurderer, han er ekstremt stærk. Han er ekstremt stærk i forhold til hans aldersgruppe. Han havde at tabe, det er der ingen tvivl om. Men han er rigtig god til at komme igen, og det har han faktisk vist i hele den her sæson. At han faktisk kan komme igen, selvom det har været svært. Han har været udspillet i et europamesterskab, hvor han tabte en single til en fra Rusland. Og så snakkede vi lidt frem og tilbage, efter han egentlig var blevet okay klar over, at den kamp kunne godt tabes. Jamen, så har han faktisk fundet ud af, at den kunne godt vindes også. Og han egentlig sætter sig så meget op til, at han faktisk kører ham ud af banen nogle dage efter. Så på det mentale plan, der mener vi, at han er stærk. Han har også spillet mod en masse voksne mennesker, som vi vil kalde voksne mennesker, som er 25-26 år op efter. Hvor han faktisk har slået nogen, som man ikke lige havde forventet, han skulle slå. Han har også slået nogen af dem overbevisende. Godt, Victor, ikke? Godt. Og der er hul, det kommer derover nu, ikke? Og det bliver større og større op, så det er godt spillet, rigtig godt spillet her. Jeg vil rigtig gerne være den bedste i verden og deltage ved OL og så videre. Så, ja. Hvor realistisk er det? Det ved jeg ikke endnu, men det ser da okay ud indtil videre, så jeg vil bare blive ved med at give den gas. Har du ikke noget energi, du gerne vil være med? Ja, men så er der op i tempo. Nu er du ind og slå et par gange nu her, ikke? Nu er lige ind og få lidt gang i kroppen, så du kommer op igen. Denne aften må unge Victor Axelsen se den garvede kineser sejre i 2 sæt. Og efter 10 minutters indet ærgelse, kan Victor igen se fremad. Han var snu, og så spillede jeg ikke det bedste, jeg spillede i hvert fald. Så. Jeg havde lidt en dårlig dag, men sådan alle har en dårlig dag, så det må man bare acceptere.